Hvad så alle sammen? I dag der sidder jeg her sammen med Frej. Ja, og vi har en lille challenge video. Det er sådan en flaskehalsen peger på ting, ikke? Nede i den her, der har vi 6 stykker papir, og så skal vi skiftes til at vælge et stykke papir. Og så står der en challenge på, så skal vi ikke bare komme i gang? Jo, du må gerne starte. Okay, ja. Okay, jeg er sgu lidt nervøs. Put voks under armen. Kan I se det? Put hårvoks under armene. Det bliver hyggeligt. Og det vil vi så gøre nu. Det her det bliver ikke særlig fedt. Det her det bliver godt nok ikke særlig godt. Det kan jeg lige love for. Her. Det bliver ikke særlig godt. Det bliver mega godt. Okay, er I klar? Du må godt nøjes med den ene arm. Og så smør det godt igennem. Jeg ved ikke, om I kan se det. Sådan. Ja. Stor som den før. Okay, Frej. Så er det din tur til at pick a challenge. Pick a challenge. Ja. Ja, det er fint. Vis lige til kamera. Spis chili. Ja, så fik jeg ikke den, mand. Spis chili. Det er ikke det fedeste, men det er bedre end hårvoks. Ja, og ved du hvad, hallo. Det er værste folk, der jeg kan stadigvæk mærke det. Det klister sgu sådan lidt der. Vi havde sgu desværre ikke lige nogen chilier, men vi havde sådan nogle her. Nå, jeg tror. Til gengæld, jeg tog fejl, jeg har habanero. til gengæld der vil jeg så spise 10 af dem. Er det ikke meget fair? Det er chilier i glas, det der. De er pænt hardcore. Okay. Jeg viser den til kameraet først. Nej, du læser den op for mig først. Nej. Okay, hvor fanden er den? Okay, så vi... Okay. Tag dig sammen. Jeg viser den til kameraet. Er det den rigtige side? Nej. Okay, hvad er det for en? Jeg ved ikke, om I kan se det, men på den står der slug 5 med 2 boljer. Okay. Og vi ved, hvad en fodbold det er. Så. Så er sådan her. Ikke kast den der på mig. Her. Slug. Jeg kan sgu ikke sluge den. Så var der 5. Put tandpasta i munden. Det stod der ikke. Det stod der ikke. Okay. Der står gå meget hurtigt væk. Står der sgu da ikke? Det gjorde det. Ej, for her. Så kommer jeg kraftedeme til at... Hvordan er man zoomer? Ja. Ej. Og den har du lavet. For den her, der står der tis i håndvasken. Det er fandme klart, det der. Jeg skal ud og
og gøre håndvasken våd. Det er fandme en stor tår, jeg tisser. Har du noget at sige? Husk at subscribe, Ja, hvis de vil, selvfølgelig. hvis I vil, ja.